Alløjsa folkens, jeg ved ikke engang, hvordan jeg skal starte det her. Jeg har fået lidt spise, holdt sig ved at sidde og lave morgenmad til mig, jeg har fået et bad. Klokken den er 7:49, og jeg er på vej ud af døren. Jeg har taget de fleste af mine genstande ud herindefra. Jeg mangler bare lige min ledning og min... Det der står skulle have strøm, så vi kunne komme afsted godt på turen. Såsom mobiltelefoner osv. osv. Så jeg er den, der har kørt herfra. Jeg har sagt farvel til Holst. Han står i sin underhyler. Det skal han have lov til at gøre i fred. Så jeg vil lige tage det sidste og smide ud i køretøjet, og så er vi sådan set dem, der stukker af til... Sjælland... Eller... Til Nykøbing Falster. Nej. Til Nykøbing... Mors. Nej. Til Nykøbing Sjælland. Ja, ja, ja. Nemlig, ja. Godt. Vi ses oppe i min, min fader, hvor jeg henter min data. Så er vi hos de gamle. Nu må vi se, om der er liv i dem. Det er der, ikke? Dags, godmorgen. Godmorgen. Hallo, søster. Hallo, søster. Hvor er min hund henne? Den er væk. Okay. Nå, så gider jeg ikke at sige hej til nogen som helst. Har du lyst til at vise interesse, frøken? Pænt goddag. Det kunne du godt genkende min stemme og alt muligt. Jamen, jeg har ikke lyst til at sige hej, når du skal jo det sådan mærkeligt på den måde. Jeg er faktisk ret skuffet for min hund. Det var skønt til. Yes, så er jeg på vej hjem. Jeg har forladt de gamle, og det vil sige, at når jeg har forladt de gamle, så har jeg forladt min datter, for hun sidder ikke lige her ved siden af mig, som hun skulle have gjort. Hun har valgt at blive der over en ekstra dag eller to, og så skal hun selv finde ud af, hvordan hun kommer hjem derfra. Det er jeg lidt spændt på, det må jeg aldrig tilstå. Det er jeg lidt meget spændt på, faktisk. Fordi jeg har spurgt hende så mange gange, om hun ikke selv vil blive... Hvis jeg kørte hende ned til færgen, min far, han står over på den anden side og tager imod hende. Så jeg følger hende ombord på færgen, og så går jeg af færgen, og så bliver hun siddende, og så kommer far Raffen og henter hende. Og så herover på Sjælland, ikke? Det har hun bare sagt nej til. Vi har foreslået hende, at der kan køres tog. Det svarer nej til. Vi har foreslået hende, at hun kan køre i bus, hvilket er lidt det samme som at køre tog. Svaret er nej. Så er der ikke rigtig noget tilbage. Men nu har hun valgt at så sige, at hun bliver derovre. Inden så kommer hendes morfar, eller morfaren kommer ikke, men han kører lastbil, så hun kunne eventuelt komme med den vej hjemover. Men så skulle de finde ud af noget med noget sammentræf og noget møde og noget, og det var ikke sikkert, at det kunne løbe op i en højere enhed. Så det var sådan lidt risikabelt. Og jeg forsøgte at gøre min datter klar på, at det kunne være omstændighederne, at det ikke blev morfar. Og der var ikke nogen, der ville flyve eller flytte bjerge eller gøre noget som helst, eller rykke jorden midt over for hende, hvis det var, at det var det, der skete. Nå. Men det var hun indstillet på, det var hun forstået på. Nå godt, så det næste, det er jo så, at... Skal hun med båden over, eller kommer, er hun så heldig, at mor og far, det kan gå op i en højere enhed? Det er jo så et spørgsmål. Så nu har hun valgt at blive en dag mere eller halvanden, og det er alt, hvad hun får. Men det er nok, og hun savner dem lidt derovre, siger hun, og sådan noget. Og det er jo rart nok at høre et eller andet sted. Så det er sådan set lige det, der er sket. Som jeg har fået hentet Kirsten kun, eller kun, jeg har fået kun, kun har jeg hentet Kirsten, Kirsten har jeg hentet, det er net, Kirsten, hentet, ja, det var det, jeg ikke lige, hvordan det gik ud på, sorry, det ved jeg simpelthen ikke lige, hvordan det gik ud på, undskyld hedder det på dansk, det hedder undskyld, undskyld, nå, men som sagt, jeg er på vej ud, på vej op mod Odden, jeg har en, har 45 minutters kørsel, men jeg kører hjem fra en time i tilfælde af køkultur, kødannelse eller andet forfærdeligt. Vi ved jo aldrig rigtigt, hvad der sker herude på landevejen. Der kan være uheld forude, som vi ikke kender til, og så sidder man trafikplop, og så får man bare stress i stortorneglen. Og det gider vi ikke. Så jeg er kørt hjem fra min gamle, og på vej hjem. Så jeg skal ikke op til Ålderen med min datter, og så har jeg fri i morgen, og så skal jeg på arbejde for første gang på onsdag. Onsdag. Jo. Og så bliver jeg drillet for en gang skyld, fordi jeg siger håndklæde. Jeg kommer fra Aarhus oprindeligt, og dernede der siger vi ting med Å, eller H-O-N-G, eller H-O-N-G. Det ved jeg ikke. H-O-N-D. Det er jo lige meget. Pointen er bare, at jeg er på vej hjemover. Men jeg bliver drillet lidt. Ikke så meget, kun lidt. Jeg staver også LORTPOSTPORTSORT og mange andre ting. PORRE
for det er næsten sådan, jeg udtaler det. Og jeg staver også A-K-K-I, for det er sådan, jeg udtaler det. Jeg gider ikke det pjat der. Og det er okay. Folk kan højst sandsynligt godt forstå det eller læse det alligevel. Og der er så mange fantastiske folk med lidt ordblidhed i. Og det er også okay. Og de kan også slå fejl. Og jeg forsvinder bare ind i mængden af det, forestiller jeg mig. Det bilder mig i hvert fald. Nå. Jeg skal ned til færgen, og det er det, jeg har gang i. Yes. Jeg er kommet hjem. Jeg har tømt bilen. Jeg har ikke pakket ud. Jeg har bare tømt bilen. Da jeg kom hjem, så holdt naboen over på min, så jeg kunne ikke lige komme ind. Men det er fordi, de er ved at smadre vejen herude og hælde, ja, der er knust asfalt ud over det hele herude. Og det gør så, at han ikke rigtig kan holde på vejen, fordi hans bil skulle så væk. Nå, men det var lige bare, pointen er, at jeg kunne ikke lige komme ind, så derfor så holder jeg her. Hvilket normalt ikke giver mening for dem, der følger med. Så holder jeg normalt inde i garage. Men jeg har lige en enkelt ting at sige her. Til jer, der har fulgt med og spurgt ind til, om jeg ikke snart burde give op på de der, om den ikke bare skal have noget mere tape, skal den ikke bare. Jeg satte mig ind i bilen på færgen. Og lige der stod den af. Så kunne den ikke mere. Og det er simpelthen til jer, som tror, at som har spurgt mig igennem længere tid. Er det ikke på tid med noget nye? Jo, det er. Nu er det på time med nogle nye. De har holdt længe, kan jeg se. Men det der er heller en grund til at smyge ud, når skidt virker. Eller det bare skal have lidt hjælp eller lidt assistance. Godt. Jeg går ind og finder mit logo. Og så smiger vi lige det på til jer. Så vi kan sige pæn og vel. Tak afsked. Og tak for endnu en god oplevelse over hos Holst. Det er bare badale. Så mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Bzzz.